Mit navn er Jesper Høgdahl, og jeg er korrekturlæser og ejer af Høgdahl Korrektur. Trænger din tekst til et korrekturløft? Har du svært ved grammatikken og kommaerne? Skal dit virksomhedsdokument være perfekt og fejlfrit? Ja, alt dette og meget mere kan jeg hjælpe dig med. Og hjælp mig kun et klik væk. Jeg retter gerne din tekst med glæde. Hos Høgdahl Korrektur er kvaliteten mærkesag, og jeg lægger vægt på punktlighed og troværdighed. Jeg har arbejdet professionelt med korrekturlæsning siden 2011, er detaljeorienteret og perfektionistisk. Har du spørgsmål, er du altid meget velkommen til at kontakte mig. Og send gerne din tekst i dag. Tak.